Tak. Jeppe Bay og Lasse Møllehede, I har for første gang mødt verdensætterne, og så formår I simpelthen at slå dem i to suveræne sæt. Hvordan har I det lige nu? Mega, mega fedt. Altså, vi har mødt en del af de her par det seneste år i alle de her turneringer, og været tæt på et par gange, så det er virkelig fedt at endelig ligesom få den der skalp, vi har vel have i lang tid. At vi så også gør det overlegen på hjemmebane, det gør det bare endnu federe. Hvad med dig, Lasse? Ja, men jeg synes, det er fantastisk at stå her lige nu. Så I Mæppe siger, at vi har haft nogle rigtig gode kampe mod nogle af verdens bedste spillere, og vi har været tæt på i nogle af dem, og vi har godt vi har også fået hug i nogle af dem, det er fantastisk. Og så spille på hjemmebane, det er virkelig fantastisk, og ja, vi glæder os endnu mere til at spille på torsdag igen. Rigtig fedt. I formår at have nogle utrolig gode servesituationer, og I får også slået hårdt ned på dem. Hvad var jeres plan i dag? Jamen, det er klart, at servesituationen er et af de steder, hvor mig og Lasse kan lave en masse point, fordi der er ikke nogen af os, der slår vanvittigt hårdt. Så vi går typisk efter at få vores point på forbanen og på mellembanen, så vores plan var ligesom at udfordre dem der og komme langt fremad i begge to og få dem stresset. Og det synes jeg virkede, i hvert fald størstedelen af kampen. Sådan. Og så I nævner selv det her med, at I er på hjemmebane, og det er de danske fans. Hvordan var stemningen derude? Jeg synes, det var rigtig, rigtig godt. Altså, vi kunne høre dem hele tiden. Så det giver lige et ekstra boost. Vi håber, der bliver fyldt lidt mere op de næste par dage. Men meget, meget taknemmelig for alle dem, der er kommet og hæppet på danskerne. Fedt. Stort tillykke, drenge. Tak. Kan I lige lukke til lige at få et billede?